Jeg er ikke sikker, der er, du går også meget op ad den, ikke? Den er lidt op ad bark her. Køre, så kunne man lave en stor stald på den her mark her. På den der mark her, en stor kofarm, kostald her. Nu må vi kigge på det, jeg kan ikke huske det. Hvordan man gør. Jeg kan ikke huske, jeg er ikke rigtig ekspert i det her spil her. Ned. Hvor mange timer kommer til at høre. Den står på skruet på 50. Så den er så færdig nu. Pipe out. Vi skruer lige et hak ned. Den her gang. Så det var så... Nej, det var så wheat. Oats, canola. Grass, wheat. Lad os lige vente lidt. Så. Den her mark er meget fint godt. Vi skal have en anden mark. Den der er 21, kan jeg huske. Den der mark der ind til venstre, tror jeg. Jeg skal tømme, for det er ikke nok, til at tømme. Så det bliver så tomt her. Keyboard her. Så fjerner den her. Så det er en god idé at stille den et sted, og så den ikke står vejen.
fordi de står altid i vejen, så hellere stil den lidt væk. Stil den der hernede. Så jeg har også kaldt den Olsen Farm. Og lad os bare fortsætte så. Så jeg lige går op og skal opnåbe noget mere. Så det må lige passe sig selv lidt, fordi jeg er nødt til at sidde deroppe og knække og oplåbe klokken lige 12 meter. Jeg skulle faktisk sætte tv-avis nu, så det får jeg så ikke set.
uploader det. Så klokken er 12 meter nu. Så lad os lige få et tår cola. Og så lige starte tape-avisen, og så vælge afspil forfra, så lige pausen, så kan jeg se den, når det her videokamera er løbet tør på strøm. Så jeg gør det her for at komme igen. Det er kun den 7. juli. Så jeg har en lang sommer her, hvor jeg bare skal sidde klog og alene der med penge. Og betale gæld med på min kreditkort. Så faktisk må jeg ikke drikke mere cola i dag end det her. Fordi jeg har stadig de 1400 jeg tilbage i min førtidspension. Så jeg så hævet 400 kroner, som min gamle mor skal have til benzin. Så der er sådan set kun lidt over 1000 i banken. Og lidt over 1100 kroner, cirka 1100 tilbage. Så godt gennem 1000, og så brug 100 kroner. Så kan du sikkert gøre det lige nu, fordi